Godmorgen, Emily. Godmorgen. Klokken er næsten 9. Ja. Og du ser frisk ud. Hvor mange timer har du sovet i nat? Lige omkring 2 timer, faktisk. Det er jo klart, at man er så meget op at køre bagefter, når sådan en stor ting er sket, så jeg kunne bare ikke falde i søvn bagefter. Så ja, jeg fik lige 2 timer på øjet, og så bare op igen og lidt make op i hovedet, og så noget fundet morgenmad. Havde du en god efterfest? Ja, rigtig, rigtig god. Og alle folk var bare så glade og søde, og jeg var oppe og synge min sang igen, og fik snakket med en masse mennesker, og ja, hørte en masse musik, så det var rigtig fedt. Og det er jo et stramt program, du faktisk har. Ja. Hvad er det, der skal ske i dag? Jeg skal snakke med en masse forskellige mennesker og blade. Ja, det er det, der kommer til at ske, tror jeg. Og blade, dem er du faktisk allerede i. Nu ligger et par formiddagsbladene her foran dig. Ja. Hvordan er det sådan at se sig selv i avisen? Det er sådan lidt surrealistisk, eller sådan, ja, det er meget mærkeligt, som om det slet ikke er mig, eller sådan, det er hende den anden, eller sådan, tænker man, sådan lidt skizofrent. Ja, det er lidt specielt. Jeg har ikke rigtig nået at sådan læse bladene, men jeg så bare lige her lidt på forsiden. Og hvordan tror du, den kommende tid bliver? Jeg tror, det bliver meget spændende tid, og meget travlt, men altså, jeg elsker at have travlt. Virkelig. Jeg kan godt lide at have noget at lave. Jeg vil nærmest depri, hvis ikke jeg har en masse at lave, så det er bare så fedt. Og det er der vist ikke nogen risiko for. Nej, der bliver kul på. Og altså, hvis du nu ikke havde vundet, ikke? Hvad havde du så skulle sådan en søndag? Jeg tror bare, jeg skulle sove længe. Ja, bare sove ud, ja. Men det bliver der ikke så meget af. Nej, det kan jeg nok gøre senere. Hvad, har du sådan taget fri fra dit arbejde eller sådan noget? Ja, altså, jeg var faktisk blevet spurgt, om jeg kunne komme hen til bageren en dag, men det kan jeg ikke. Det bliver sådan lidt kniven sådan med, ja, ja, med tiden. Så. Ja. Du må have god fornøjelse med alle interviewsene. Tusind tak. Tak.